Ja, her og så er det den der møder. Ja, det er rigtigt. Det gør de faktisk meget ud af. Den med bidsen. Det er også virkelig træls, synes jeg. For lavet hul, og så er det for højt. Han har det meget bedre nu. Han har lidt sammen, og der er ikke noget der fugler. Så det er ikke sikkert, at jeg har været nødvendigt at gå til den i går. Du må spare en del, hvis det var. Jeg vidste, det var i dag, jeg var ventet. Så får du at trække den ud. Jeg vil sige, at mere for det mentalt, det er måske en lille smule over vores kundskaber, men Nu har du jo set, hvordan jeg gør. Ja. Så jeg ved ikke, om det var mig til. Det er nok bedre, du tog til sandlægen, egentlig. Jeg er glad for det alligevel. Det er fandme frem til at bruge. Det er rødderne ud. Var det løbet? Jeg var tilbage igen. Jamen er det visdomsplan? Ja, de er heldigvis. Det er nok den næste. Eller det er der. De nederste visdomstænder, de er i år, men de øverste, det er der. Omstændigheder nummer 28. So, if you are still waiting on the tooth flush regarding, but if you are done and both have performed the caps closure, just please clean off the cement and the leftover tools and tool set, and you're going to collect them up here at the table again. Both the toothpaste and the tools back in the box will be appreciated. And the leftover tin foil, might as well reuse those. Yes. Oh, as a tool will still be in a few weeks when you forgot, and it's stuck in that. Even fluid mostly hardens up when you get in contact with spit. It takes spit to harden. Vil du have den anden? Ja. Han tog bare ikke så først det der. Så. Du får lov at gøre, så det